Hej og velkommen til eller tilbage her til Daniels Pengetips, hvor jeg i dag vil give dig en række tips til at spare penge som studerende. Jeg læste selv 5 år herude på SDU, hvor det lykkedes mig at spare 150.000 kr. Op imens jeg studerede, havde råd til det nyeste elektronik, kunne tage på en masse gode rejser og selvfølgelig levede et normalt studieliv. Så med at få en masse gode tips og frygt dig, hvis du ikke er studerende, de her tips kan selvfølgelig bruges af folk i alle aldre. Jeg har blot taget udgangspunkt i de typiske udgifter, som studerende de måtte have. Sport og træning er selvfølgelig godt for både krop, sjæl og ikke mindst indlæringen som studerende. Men der er altså rigtig mange, der har et fitnessabonnement, som de slet ikke får brugt. Så sørg for lige at tjekke alternativerne. Jeg betalte selv først 400-500 kr. For et abonnement i et fitnesssted her i Odense og skiftede senere til SDU Fitness, hvor man kan træne for 89 kr. Du kan selvfølgelig også bruge de mange gratis træningsmuligheder, der findes udendørs, som f.eks. atletikbanen her. Gør det, der passer til dig, men lad være med at have abonnementer, du ikke får brugt. Hvad er det, vi kan nu? Du ved godt, at jeg ikke er så glad for øl, men øl, fester og byture er jo også noget af det, som de fleste forbinder med studielivet. Jeg skal være helt ærlig at sige, og det ved dem, der følger med på kanalen jo godt, at jeg har aldrig i mit liv købt en fadøl til 50 kroner. Hvis man gerne vil købe øl og så videre, så har jeg faktisk ikke nogen gode svartips til det. Fordi på min studietid, der brugte jeg faktisk næsten 0 kroner på alkohol og fester og byture. Jeg var selvfølgelig med til fester, men det var faktisk aldrig noget, der sådan rigtig har sagt mig noget. Så man kan selvfølgelig spare penge for det ved ikke at tage til det. Men jeg vil også bare sige, at der er selvfølgelig aldrig noget, der er rigtigt eller forkert. Da jeg var studerende, der kunne jeg rigtig godt lide at bruge penge på sådan noget som elektronik og rejser, og mindre på alkohol og byture. Der er ret mange, der hurtigt, har jeg hørt, kan bruge tusindvis af kroner på en weekend i byen, og der vil jeg hellere bruge tusindvis af kroner på en uge til USA. Det er selvfølgelig helt op til en selv. Det er husk, at det er, når man tager et valg, så vælger du også noget andet fra. Det man selvfølgelig også kan spare rigtig mange penge på som studerende, det er jo at tage cyklen rundt frem for offentlige transportmidler eller bil eller hvad det nu er. Ved at både gå og cykle kan du altså spare mange hundrede kroner om måneden, hvis det selvfølgelig er en mulighed for dig. Det er i hvert fald rigtig, rigtig dyrt at vælge at tage en bil som transportmulighed, når du først er studerende. Det skal lige siges, at jeg drømte selv om en bil i rigtig lang tid, og da jeg var studerende, der lagde jeg også budget til, hvornår jeg selv skulle købe min egen bil. Men den dag i dag, der har jeg stadigvæk ikke købt en bil endnu, fordi en bil det er som sagt et passiv, det er noget, der koster dig penge, og ikke noget, der tjener dig penge, ligesom f.eks. investeringen i aktier eller bolig til udlejning. Det næste ting, du kan spare penge på, det er selvfølgelig streamingtjenester. Netflix, YouTube Premium, Twitch, Tesla Tutorials, måske ikke lige den sidste, men Spotify, TV2 Play, Disney Plus, og jeg skal komme efter dig. Der findes et uhav af forskellige streamingtjenester i dag, der hurtigt kan koste flere hundrede kroner om måneden. Jeg ved ikke, om der er nogen, der stadigvæk gør det, men hvis du gør, så lad være. Sørg for, altså ikke lad være med at bruge streamingtjenester, men hvis du bruger nogen, så del det med familien. Der er rigtig mange af dem her, hvor du kan få 4 for 100 kroner eller et eller andet. Jeg vil anbefale, at du gennemgår dine streamingtjenester, finder ud af, hvad for nogen du bruger, og eventuelt deler det med venner eller familie, så kan man ret tit komme ned på en pris for omkring 20 kroner om måneden. Derudover er der også rigtig mange af de her streamingtjenester, der tilbyder dig en måneds eller 2 ugers gratis. Så det kan jeg også anbefale f.eks. at tage en måned gratis Netflix, en måneds gratis HBO, og på den måde så skifte rundt, så du heller ikke går kold i indholdet, men får noget variation. Så tænker du måske, at 100 kroner om måneden sparet på f.eks. Netflix eller en anden streamingtjeneste, det er ikke så meget. Men hvis du tager det over en hel studietid på f.eks. 5 år, så er det faktisk 6.000 kroner, 1.200 kroner om året, du sparer. De her penge, dem kunne du selvfølgelig tage og investere i et globalt aktieindeks på Nordnets månedsopsparing, og så vil du faktisk opspare omkring 7.000 kroner på 5 år. Det er altså en hel rejse, eller hvad du nu gerne vil bruge de her penge til. Du kan også lade 7.000 kroner stå i 45 år, indtil du skal på pension måske, og så vil de her 7.000 kroner helt uden ekstra indskud
faktisk kunne have vokset til 150.000 kroner med en årlig gennemsnitlig vækst på 7%. Mange bække gør altså en stor å, og især når man... Og især hvis der er tale om daglige eller månedlige udgifter, hvor du så investerer pengene i stedet for. Det bringer mig så videre til de to største udgifter som studerende, og det er nemlig mad og bolig. Skulle du køre med? Og nu der kommer jeg til at skulle fortælle noget omkring sparetips på mad og bolig. Rigtig mange unge og studerende, de bruger rigtig mange penge på mad. Men bare sådan noget simpelt som at tage en madpakke med i skole, frem for at købe i kantinen, det kan spare dig for utrolig mange penge. Der er rigtig mange penge at spare på mad, hvis du tager madpakke med og forbereder dig frem for at gå i kantinen hver dag. Igen, 30 kroner virker måske ikke til særlig meget om dagen, men det kan faktisk blive til 6.000 kroner på et år, eller 30.000 kroner sparet, hvis jeg gik i kantinen hver eneste dag i mine 5 år på studiet. Jeg behøver nok ikke fortælle længere, hvor mange penge det kan blive til, hvis du investerer i aktier, men der er altså mange penge at spare. Men hvad gjorde jeg så selv, når jeg skulle handle ind som studerende? Så noget af det, jeg forsøgte at gøre, det var at begrænse min indkøb, så jeg kun handlede én gang om ugen. Fast om søndagen handlede min faste varer, og selv at sørge for at købe stort ind på tilbud af konserves og tørvarer, lige fra pasta, kiks, bønner, ris, tun, torskerogn og en masse andet. Og selvfølgelig tomatsuppe. Det er jo hemmeligheden til at blive rig, det er jo at spise en masse tomatsuppe til 5 kroner. Så f.eks. sådan noget som Heinz tomatsuppe, når det koster 5 kroner i Rema. Men helt seriøst. Begræns din indkøb, læg en plan, handle stort ind og undgå for vidt muligt kantinemad. Det kan altså være mange, mange tusind kroner, du kan have ekstra til, når du bliver færdig med studiet. Den største udgift for de fleste studerende, udover ølene selvfølgelig, det er nok boligen. Da jeg selv var studerende, der boede jeg faktisk meget tiden på det kollegie, vi har lige her ved siden af, campuskollegiet. Her på kollegiet, der kunne jeg bo for 3.000 kroner, og det inkluderede endda en gratis cykel og rengøring i fællesarealerne osv. Men der er altså rigtig mange, der ender med at bo ret dyrt til leje, hvis man bare finder en lejlighed på det private udbudsmarked. Fordi så betaler du hurtigt, i hvert fald i Odense, mindst 5-6.000 sig mere, og i København er priserne nærmest det dobbelte. Så hvad anbefaler, når du er studerende, se om du kan finde et billigt kollegie. Sørg for at skrive dig op på de her forskellige boliglister, kollegielister. Eventuelt, hvis du bor i lejlighed, så bo sammen med nogen. Find en roomie, eller lej dit værelse ud på Airbnb, når du ikke er hjemme, hvis selvfølgelig er tilladt. Der er ret mange måder, hvor du kan nedsætte dine boligudgifter, eller få indsigt ved det, netop ved at lave noget udlejning. Hvad med studiebøger? Jamen studiebøger, det skal vi også snakke om, men jeg har en bog derovre, som jeg skal sidde og læse i samtidig med. Okay, så skal vi over handle lidt jo. Vi skal nemlig over, og der skal vi faktisk have taget det der net med jo, yes. Som ligger i bilen. Rigtigt, det henter vi. Jeg henter det lige. Men du skal også med, fordi du er nøglen. Nå, prøv lige at optage den. Okay, bare lige en lille fun fact. Altså man kan sige, nu nævnte jeg også, at jeg havde sparet de her 150.000 kroner op. Og man kan selvfølgelig ikke spare 150.000 kroner op, kun ved at spare. Man skal selvfølgelig også have en indtægt. Jeg havde flere forskellige studiejobs, udover SU selvfølgelig, da jeg studerede. Og et af dem, det var faktisk i caféen hernede, hvor jeg sikkert også har serveret til dig, Christian, bagels og kebab og sådan noget. Hvis der er tid og overskud til det, så find et eller andet studiejob, mens du studerer også. Det hjælper helt sikkert på økonomien. Så jeg er tilbage her på campuskollegiet, hvor jeg boede på en stor del af studietiden. En af de sjove historier, jeg selv har fra mit studie, det var, at jeg kan tydeligt huske, at jeg kom herop en dag, efter at mig, Christian bag kameraet og to andre, vi havde vundet 100.000 kroner i iværksætterkonkurrencen HealthTech Innovator. Med vores projekt havde vi simpelthen vundet 100.000 kroner til løn til os selv og til at arbejde videre på projektet. Så det kan også være en af de muligheder, du måske har som studerende. Kig om der er nogle spændende iværksætterkonkurrencer, Venture Cup eller hvad det måtte være. Det er i hvert fald et sjovt minde at se tilbage på her fra den her tagterrasse. Man behøver selvfølgelig ikke bo dårligt, selvom man bor som studerende. Med udsigt over verdens bedste atletikbane hernede. Hele SDU selvfølgelig og Odenses nye supersygehus herude fremover. Livet som studerende behøves altså ikke være trist og surt. Man kan sagtens bo og leve og have det rigtig godt, selvom man er studerende.
Og det er jo især de ting og de beslutninger, man tager som studerende, der har en langvarig effekt. Især hvis man ligesom får for vane at ikke bruge flere penge, man tjener, begynder at investere i aktier. De her gode vaner, hvis du kan tage dem med dig videre i dit liv, til når du får fuldtidsjob eller begynder at tjene flere penge, så kan du altså få en rigtig, rigtig god start og endnu bedre liv senere hen i livet, hvis du ligesom får de her vaner fra tidlig dag. Så det er vigtigt. Når du så er ude at handle, så er det selvfølgelig en god idé at have altid sin egen bærepose med. Jeg har aldrig nærmest brugt penge på indkøbsposer, fordi hvis du har din egen pose med, så kan du bruge den igen og igen. Noget andet, som man nu skal huske at gøre eller drage nytte af som studerende, det er alle de her studiefordele, som dit studiekort giver. Jeg tror, der er mange, der tror, at det ikke giver så mange forskellige rabatter, men jeg har selv brugt det på alt lige fra billig mad på caféer til spare penge i Calvin Klein tøjbutikker, og der er rigtig, rigtig mange steder, hvor det her studiekort faktisk giver rabat. Så jeg vil anbefale altid at spørge som studerende, inden du køber noget, måske ikke lige i Netto, men ellers så spørg om de har studierabat, for det er der faktisk rigtig, rigtig mange steder, at de har. En af de uundgåelige udgifter som studerende, det er selvfølgelig også, at man skal købe en masse studiebøger. Selv der brugte jeg 2.000 kroner mit første semester på at købe bøger til mit studie. Men jeg købte dem også alle sammen fra ny. Senere hen der gik jeg over til at købe en bøger fra brugt. Og efter jeg så havde brugt de her bøger selv, så solgte jeg dem videre. Eller nogle gange lejede dem ud for et semester. Det endte faktisk med, at jeg på hele min kandidat kun brugt 600 kroner på bøger. Men jeg solgte mine bøger for mere end det, jeg havde givet for dem brugt. Plus jeg lejede nogle af dem fra bacheloren ud, så på kandidaten der endte jeg faktisk med at tjene penge på mine studiebøger. Overvej lige, om du kan købe dem brugt, og ved at finde en god pris og sælge dem videre og eventuelt lege dem ud per semester. Jeg tog selvfølgelig et lille depositum for at lege dem ud, så kan du altså gøre alting til en forretning. Selv studiebøgerne. Fagforening og A-kasse er måske ikke det, der lyder mest interessant, når man er studerende, men det kan faktisk tit betale sig. A-kasse var personligt for mig gratis som studerende, men ved at du sikrer dig at melde dig ind som studerende, så er du også garanteret at få den første måned på dagpenge, hvor du i hvert fald får de her 13.000 kroner, hvilket du godt kan risikere ikke at være berettiget til, hvis du ikke har meldt dig ind under studiet. Men fagforening kan også give rigtig mange fordele. Personligt der har jeg fået ultra billige forsikringer gennem min fagforening, IDA for ingeniørerne, og de har givet mig adgang til en masse forskellige arrangementer og foredrag, klatring, go-kart til billige studiepriser. Lige et ekstra tip, når det kommer til at spare på maden. Så kan man jo selvfølgelig også gøre det, der kaldes for at skralde. Det er ikke noget, jeg selv har super meget erfaring med, men jeg har faktisk på Eventyrmandens kanal, som du kan se her, lavet en video, hvor vi var ude og skralde, og jeg kender ret mange, der har gjort det med stor succes, hvor de faktisk kan finde en hel masse perfekte, gode madvarer, som man simpelthen er blevet smidt ud af de her forretninger, og som selvfølgelig sagtens fortsat kan bruges. Så er der jo faktisk også som studerende muligheden for at tage et SU-lån. Det kan man selvfølgelig gøre, hvis man har brug for hjælp til udgifterne, men hvis du gør det tidligt på studiet, så kan det faktisk også være en ret økonomisk fordelagtig ting at gøre i forhold til at investere de her penge. Investering det medfølger selvfølgelig altid risiko, men hvis du gerne vil vide mere omkring investering på SU-lån, så har jeg lavet en video, du kan se her, hvor jeg gennemgår nogle af de fordele, ulemper og de ting, du skal være opmærksom på. Med de her sparetips, der er du altså godt på vej til en god økonomisk start på livet og til at spare en masse penge på studierne. Hvis det er første gang, du er her på kanalen, så sørg for at subscribe, hvor du også snart vil kunne se en gennemgang af den her bog og få andre tips til at spare penge, komme i gang med aktier og investeringer. Ved at bruge de her sparetips, så kan det også være, at du ligesom mig kan være i stand til at tage på en masse rejser og have friheden, mens du er studerende. Når vi snakker om rejse, så kan man altså også sagtens gøre det, mens man er studerende. Her kan du f.eks. udnytte det, at du kan rejse uden for skolernes ferier. Jeg har været mange steder lige fra Dubai, Californien, Canada, Norge, mens jeg var studerende, fordi jeg simpelthen bare gik efter de billige flybilletter og de billige hoteller, og tit kunne rejse under halv pris, netop ved at gøre det uden for højsæsonen. Jeg håber, at du kan bruge nogle af de her tips her. Giv rigtig gerne den her video et like, hvis du kunne lide det, du så. Skriv din kommentar herunder i kommentarfeltet, og kom tilbage på kanalen her meget snart for mange flere sparetips og forskellige penge- og investeringstips. Vi ses! We'll be right back.
Thank you.